Jeg kommer til at tage et DPS flash første gang, vi igen. Ja. Og han havde både Pokker og Hul på vej ned, så jeg. Nusa? En lille Nusa-bean. De har ikke, det er ikke sådan, de har noget sådan personal spot. Åh, jeg godt nok ud. Der er også meget dæks.
Four, three, two, one. Are you fucking kidding me? Can I pop the mic? Fucking awesome.